Velkommen til vores webinar her fra Add-on Products, hvor vi vil fortælle lidt om, hvad der er nyt i Resource Central i den seneste 4.3 RTM version. Jeg skal lige over på den rigtige skærm, så jeg kan klikke. Sådan. Til at præsentere i dag har vi Simon Fisker, som I også kan se på kameraet der, og som mig selv, Søren Skav. Simon er product owner for Resource Central, så han er ham, der styrer, hvad der kommer med i de forskellige ting, og hvordan det skal virke. Og jeg er produktspecialist, og flere af jer, der har mødt mig sikkert, og jeg tager mig af træning af systemet, eller træning af kunder i systemet, jeg tager mig af design af nye løsninger osv. Og som vi kan se på kamera, så står vi lidt skarpere i virkeligheden, end vi gør på de billeder, der er i PowerPoint. Det håber jeg i hvert fald. Godt. Webinaret i dag, det bliver optaget, så alle får et link. Der går nok lige et par dage, så har vi lige skruet optagelsen til, og så får I alle sammen et link, så I kan enten gense det, eller kan sende det videre til kolleger, som I måske også synes skal se det. Og skulle I have spørgsmål, så er der en Q&A i toppen af jeres Teams-skærm. Der er I velkommen til at skrive jeres spørgsmål. Så vil i den periode, hvor det er mig, der snakker, så vil Simon lige tage sig af dem. Så lidt senere bytter vi roller, og så er det mig, der tager mig af spørgsmålene, og Simon, der står og snakker. Og vi skal nok sørge for at lige få puttet spørgsmålene ind, og vi skal også nok sørge for at svare på dem alle sammen. Yep. Dagens agenda vil være, at vi skal vise jer lidt af preview af forms. Det vil sige, I kan se, hvordan den kommer til at virke. Der vil være noget omkring advarsler på leveringstider. Vi har nu lavet en funktion, hvor man kan rette i varens pris og varens navn i en bestående ordre. Det er noget, der har været ønsket rigtig længe. Så har vi noget, vi kalder quantity threshold. Det er sådan en grænse, der kan trigge nogle ting på varerne. Det skal jeg nok lige vise jer, hvordan det virker. Det er skidesmart i øvrigt. Så vil Simon fortælle jer noget om role-based access control, så man kan automatisere lidt mere oprettelsen af personer inde i RC. Der kommer en ny måde, en ekstra måde kan man sige, at tilføje adgangskontrol inde i RC til hvem skal kunne se hvilke roller skal kunne se hvilke menupunkter. Så har vi lavet en lille ændring omkring, hvordan du tilføjer locations, så vi ikke er begrænset til 3 længere. Og så er der en lille ændring i visitor-modulet, og hvordan vi bruger den her Save Configuration-knap, som vi har derinde. Og til slut vil Simon fortælle, hvad der er hvad har vi i pipeline og planer for det næste stykke tid med hensyn til nye ting og nye funktionalitet i Resource Central. Lad os springe ud i det. Det første vi skal, det er den her preview af formularer. Som nogle af jer måske har opdaget, så er det muligt at lægge logik ind i sin formular, ind i sin felter i formularen, sådan at man kan sige, at det her felt det bliver kun obligatorisk, hvis der for eksempel er bestilt varer. I hvert fald rigtig meget der, det bliver brugt. Det kunne også være, at det bliver brugt på for eksempel brugerbestilling, og sige, at hvis vi bestiller brugerbestilling, så skal vi vide, hvor mange stole skal I bruge. Der har på et tidspunkt været et ret stort kundeønske om, at vi skulle kunne lave sådan en preview-funktion, så man kan teste sin formular, inden man ligesom lægger den ud på de ressourcer, de lokaler, hvor den bliver brugt. Så det er en lille funktion nu, der hedder preview. Når jeg aktiverer den, så kan jeg udfylde de betingelser, der ligesom skal til for at
for at aktivere de her betingelser på mine felter. Det vil sige, det er typisk enten antal serveringer eller et beløb. Så hvis der er bestilt noget, der koster noget, så typisk så vil for eksempel mine betalingsinformationer, så vil de blive obligatoriske. Så hvis jeg udfylder noget i antal serveringer og trykker validate, så har jeg her lavet, der er en servering, jamen så får jeg en pop-up, som er den, jeg har lavet på mit departmentfelt, der siger, at mit departmentfelt, jamen det skal udfyldes, fordi jeg skal vide, hvem er det, der betaler. Og det er egentlig det, der ligger i den her funktion. Og man kan selvfølgelig også teste de andre afhængigheder, så hvis jeg nu havde trykket på boardroom, jamen så vil den poppe op og sige, hov, jeg skal også udfylde antal deltagere. Så det er det, der gemmer sig i den her preview-funktion. En lille ting, men alligevel noget, der godt kan være ganske brugbart. Den næste nye ting, jeg gerne vil fortælle om, handler om det her, vi snakkede om advarsler per levering. Og så kan I selvfølgelig også lige nyde vores nye look på Order Configuration. Skærmen, jeg ved ikke, om I sådan har været derinde, den ligger under Designer, under Orders, eller under Order i den danske version. Vi har ligesom lige lavet nogle sektioner og foldet det lidt sammen, fordi det blev en frygtelig lang skærm ellers, vi skulle arbejde med. Det første punkt, vi skal snakke om her, det er en advarsler på leveringer. Tanken bag det er, at det udviklet sammen med en af vores kunder, og vi vil gerne, der var et ønske om, at man skulle kunne sætte nogle advarsler op, hvis der bliver bestilt nogle varer til levering, for eksempel tidligt om morgenen eller sent om efter, altså uden for normal arbejdstid for kantinen, så skulle vi kunne give en eller anden besked til den, der bestiller. Hvis jeg åbner den her, så får jeg muligheden for at sige, og her i vores eksempel har vi så lavet 2 advarsler, hvor vi siger, hvis den bliver bestilt mellem klokken 6 om morgenen og 7:15 om morgenen, jamen så kan der ske at komme, i det her tilfælde kan der ske at komme noget ekstra gebyr på, fordi der er nogen, der skal møde tidligere, så det udløser noget ekstra betaling til kantinen, fordi de skal have nogle folk tidligere på arbejde. Præcis det samme har vi i den anden ende af dagen, fra klokken 16 til klokken 20. Det er måske et sted, hvor der er mange aftenmøder, jamen så kan der også ske at komme et gebyr på. Grund til, at man i eksempel her skriver, at der kan ske at komme et gebyr på, det er fordi, det kunne jo være, at der var 4 møder i forvejen den aften, så kunne det godt ske, at ham, der laver nummer 5, han ikke kommer til at betale. Eller hvordan køkkenet nu vælger at bestemme det. Det kunne også være, at beskeden var, jamen hvis du bestiller efter klokken 16, så er det selvafhentning, det vil sige, at din forplejning står på en vogn nede uden for kantinen, og du skal bare selv gå ned og hente det. Det kunne også bare være beskeden, der stod i den her warning message. Det er muligt at lave det per lokation, så I kan have forskellige regler, og afhængig af, hvor det er henne i jeres organisation. Når det her det er aktiveret, så vil der ske det, at hvis jeg laver et møde, jeg har lavet et møde med levering klokken 18, jamen så kommer den og fortæller mig, den besked, der var i den der advarsel, det er præcis den tekst, der står her, og det vil så selvfølgelig være den tekst, I skriver ind, der kommer til at stå der lige fortæller mig, kære ven, du kan risikere, at der lige kommer en ekstra regning på din levering, fordi vi er uden for normal arbejdstid. Når jeg så får min e-mail fra Resource Central om min ordre, eller med min ordrebekræftelse i, jamen så står teksten også lige her, den står ovenikøbet med rødt, så den er til at få øje på, den samme tekst som den, der var i pop-up'en. Så der er i hvert fald en chance for, at jeg som mødearrangør ser, at jeg skal være forberedt på en ekstra regning. Og Simon, du bryder ind, hvis der kommer spørgsmål, og I skriver naturligvis bare i Q&A-tingen der, hvis I har nogle spørgsmål. Det er jo så. Den næste, det var det omkring den her nye funktion omkring advarsler ved leveringstider.
Jeg håber, det er noget, I kan se glæden i, eller se det gode ved. Det næste, vi kommer til, det er, at det er muligt nu at rette både prisen og navnet på en vare i en bestående ordre. Det er noget, der har været ønsket rigtig længe. Nogle af jer har måske allerede nu, især hvis I bruger en eller anden form for fakturering, at I har en vare, der koster 1 krone. Fordi at man så siger, så har jeg været henne ved sandwichmutter og hent sandwicher for 256 kroner, jamen så bestiller jeg 256 stykker af den vare til 1 krone, fordi så kan jeg få det faktureret. Nu har I muligheden for at lade sætte en vare op, så man kan rette prisen, og man kan også rette navnet. Det er nye felter, der er kommet inde på selve varen, der så siger, om man skal kunne rette prisen, og om man skal kunne rette navnet. Hvis I har lyst, kan I simpelthen gøre det på alle jeres varer, men I kan også oprette specialvarer netop til det her formål. Det er for eksempel det, vi har gjort her i vores eksempel. Det kalder vi bare special delivery. Det kan vi så bruge til lidt af hvert, som I vil se lige om et øjeblik. Men det kunne være de her sandwich hen fra sandwichmutter, men det kunne også være det her leveringsgebyr på den her sene bestilling, som jeg lavede for et øjeblik siden. Så hvis jeg går ind, nu går jeg ind som catering, jeg går ind i og finder den her ordre. Det er den ordre fra tidligere, hvor der var bestilt noget kaffe og noget te. Jeg siger add, så har jeg nu den her special delivery hernede, jeg kan lægge på. Jeg lægger en special delivery på, og når den så popper op her i min ordre, jamen så har jeg nu muligheden for at rette teksten. Så jeg kan sige, det var mit ekstra fee for late delivery, så det er prisen for, fordi du skal have det så sent. Det koster 250 kroner. Måske en smule overdrevet i forhold til, at resten af ordren var 47,5, men alligevel. Kantinen skal også lave nogle penge. Og det kunne også være, at her kunne jeg skrive ind, jamen det var de der 8 sandwich ned fra sandwichmutter hen på hjørnet. Eller hvad jeg har lyst til. Og jeg kan selvfølgelig lave flere forskellige varer. Jeg kunne godt have en, jeg kalder leveringsgebyr. Jeg kunne have en anden en, jeg kaldte specialleverancer. Fordi der kunne være forskel ved nogle af jer, der bruger fakturering, at I gerne vil vide, det her det er en levering, eller det her det er et leveringsgebyr, og det her det er en speciallevering af et eller andet hentet ud i byen. Det kan også være, at man er ude og lege noget AV-udstyr. Det kan være rigtig mange ting, man så vil kunne putte ind på den her måde. Den håber jeg, hvis ikke I arbejder i køkkenet, så håber jeg, at I vil fortælle jeres køkkenfolk, at nu bliver det her muligt i den nye version. Og hvis I ikke har opgraderet, så vil jeres køkkenpersonale komme og sige, kan vi ikke godt få opgraderet? Det næste, vi skal til, var den her, som vi kaldte Quantity Threshold Messages, som er nogle beskeder, vi kan sende ud, hvis vi overskrider en bestemt grænse, altså et bestemt antal af en vare. Jeg har forsøgt at liste lidt op og sige, hvad skal det gøre godt for? Hvad kan vi bruge det til? Det kan betyde, hvis en vare, eller hvis en ordre overskrider den her grænse, vi har sat ind, så kan der komme en advarsel op til mødeindkalderen. Og inde i overviewet, jeg skal nok vise det hele lige om lidt, så kan den blive flaget, så kommer der et lille flag ud for, det er rent faktisk et flag, så man kan se, at den her ordre er en, der overskrider den her grænse. Det kunne være, at hvis ordren er på mere end 50 kopper kaffe, eller på mere end 50 sandwiches, eller 20 sandwiches, hvad grænsen nu skal være, så betragter vi det som en større ordre, så derfor vil vi godt lige have, at den er flaget. Det kan så også flades sådan, at man siger, jamen det betyder, at catereren rent faktisk skal acceptere ordren, før den bliver endelig. Der er en tekst, I kan skrive ind, som det er lidt det samme, som når man bestiller noget på internettet, så får man også tit en e-mail og siger, jamen her er en oversigt over det, du har bestilt. Den her bestilling er ikke endelig, før du får din endelige ordrebekræftelse. Sådan en tekst kan der nu komme ind i mailen til mødeindkalderen. Og så ved køkkenpersonale
køkkenpersonalet, at jamen, de skal gå ind, når de går ind og ser dem med flag på, så er det en, de skal sørge for at gå ind og acceptere, for at brugeren ved, at den får han. Eller afvise den, hvis han ikke får den selvfølgelig. Det kan man også benytte til, hvis man har et flow i sin organisation, der siger, at alle ordre skal accepteres af kantinen, før at mødeindkalderen kan regne med, at den bliver til noget. I det tilfælde, så kan man sætte grænsen til 1. Det vil sige, så vil det her flow altid være der på alle ordre. Og så skal køkkenet selvfølgelig vide, at de skal gå ind og sætte en acceptere alle ordre, for at brugeren ved, at de er endelige. Den der grænse kan også bruges til at sætte en udvidet deadline. Det vil sige, at man kan sige, hvis der bliver bestilt mere end 50 sandwiches, så skal vi vide det flere dage før, end hvis du bare bestilte mindre end 50. Så det kan den ekstra funktionalitet er der også. Hvis jeg bestiller noget, der er større end min grænse, i det her tilfælde er min grænse faktisk 1, så får jeg en besked. Det her, det er mig som mødeindkalder, der er inde i min ordreformular og er ved at bestille noget. Så jeg er ved at bestille den her store reception. Lige så snart jeg taster et tal ind i den, jamen så hopper den her op. Det kunne også være, hvis jeg havde sat grænsen ved 20, jamen så kom den her selvfølgelig først, hvis det tal, jeg tastede ind, var 20 eller derover. Jeg får også beskeden i min e-mail. Det minder lidt om det andet, vi så lige før, men her er vi begyndt, så vi bygger de her beskeder ind i e-mailen. Og de her beskeder er selvfølgelig nogen, I selv kan skrive, så I bestemmer selv, hvad der skal stå. Jeg vil selvfølgelig lave teksten, så den sådan giver lidt mening i forhold til de der eksempler, vi nu kommer med her. I ordre overviewet, det som køkkenpersonale ser, der vil I se det her flag, jeg snakkede om før. Det står her, så man kan se, når om den ordre, der er der et eller andet på, der har udløst den her. Så den er jeg nødt til lige at åbne og se, hvad er det, der gør, at der er flag på den her, og ikke på den anden. Nu er jeg gået ind i den her quantity threshold messages, som I så før i ordre, eller i ordre designer orders, ned i vores fine nye overbliksbillede der, eller konfigurationsbillede. De her meddelelser kan jeg, ligesom jeg kunne på de der warnings omkring leveringstider, så kan jeg også lave det her per lokation, så jeg kan lave det forskelligt afhængig af, om det er i København eller i Aarhus, eller om det er i Danmark eller Tyskland, eller hvor jeg nu har det her, afhængig af hvor stor min organisation nu er. Det kan jo især være forskelligt fra land til land, men det kan jo også ganske enkelt være forskelligt fra hus til hus, afhængig af hvad kantiner tilbyder osv. Og beskederne kunne også ske at være forskellige. Men her er den besked, der kommer i ordreform, det vil sige, det var den der pop-up, der kom før. Den anden besked herover er den, der kommer i e-mailen. Det vil sige, dem kan jeg faktisk lave en nuanceforskel på, hvis jeg vil. Eller helt forskellig for den sags skyld, hvis det er det, jeg vil. Jeg har muligheden for at sige, at jeg kan faktisk sørge for, at den her pop-up ikke kommer. Fordi hvis jeg nu har sat det op til, at jeg gerne vil have det her acceptance flow, det altid er der, så er der ikke nogen til at lave den der pop-up. Det bliver folk bare frygteligt træt af. Så der vil jeg kunne sige, den disabler jeg, fordi folk ved godt i udgangspunktet, at min ordre, den skal accepteres af køkkenet. Og ellers så kan de i hvert fald få den meddelelse herover i e-mailen. Og det var her checkmarket det var. Så de kan få den her meddelelse her i e-mailen. Og så kan jeg også vælge at sige, om jeg vil flage ordrene i mit ordreoversigt. Det er klart, har jeg den her, hvor alle ordre skal accepteres, så er der måske ingen grund til at have flag på.
Men hvis jeg bruger det her med, at det er kun ordre over en vis størrelse, så er det jo frygtelig smart at have det der flag, for det er altså ikke en kinamands chance for at vide, hvad det er, der kommer til at ske. Og jeg kan selvfølgelig skrive det med forskellige sprog, ligesom alle mulige andre steder i vores system. Der, hvor jeg konfigurerer det, jamen det er inde på varen. Jeg har det her felt, Quantity Threshold. Jeg har forsøgt at lave den en lille smule større herovre i den her side. Og så hernede i bunden har jeg min Extended Deadline. Og det er den, der betyder, at hvis den røde pil er her, det er fordi den er afhængig af, så skal der være et Quantity Threshold, så hvis der er bestilt mere end X af en vare, så udløser det, så kan det udløse min Extended Deadline. Så det kan I jo også bruge til noget, hvis I ved, at det her det skal vi vide, hvis vi er oppe i de mængder, så skal vi vide det nogle dage før. Hvis det er færre, så behøver vi ikke at vide det. Det var, hvad jeg havde at berette om nogle af de nye ting, inden Simon tager over. Er der poppet nogle spørgsmål op, Simon? Det er der ikke endnu. Du har simpelthen været grundig. Og skulle der komme spørgsmål senere, så skriver I dem stadigvæk bare, hvis der er noget, I lige pludselig kommer til at tænke på, fordi vi kan sagtens nå dem, når Simon er færdig, så tager vi bare lige og samler op, hvis der er flere spørgsmål. Godt. Jeg tror, Søren. Goddag alle sammen, og tak fordi I vil tilbringe en både regnfuld tirsdag sammen med os. Det er vi meget glade for. Jeg skal snakke om nogle af de sidste features, inden jeg går over til lidt præsentation omkring, hvad kigger vi på, hvad har vi sat i gang lige nu, og hvad leverer vi i år, og hvad har vi af tanker sådan til næste år, i hvert fald nogle af de største tanker. Men det jeg i første omgang skal snakke om, det er en ny feature, der handler lidt om, hvordan I på en nemmere vis kan styre jeres Resource Central personer via backenden. Det vi har gjort i den her version, det er, at vi har koblet det, som hedder Azure AD Role-Based Access Control, så nogle Azure AD Roles, som man kan sætte op i altså Active Directory, og tildele forskellige brugere i jeres organisation, således at de har måske nogle specielle administrative rettigheder til at styre opsætninger i Teams eller på Exchange. Dem har vi taget, de roller, og så har vi simpelthen mappet dem til RC-roller. Og jeg vil forklare lidt mere om, hvordan det fungerer nu. Det smarte er det egentlig, at når man så først har sat de her Azure-roller op, så kan alle ens personer i Resource Central, de kan styres via de roller, I har i AD'et. Så hver gang at en ny person logger ind, jamen så vil personen blive oprettet afhængig af, hvilken rolle den person måtte have i Azure Active Directory, og hvad I har sat op af roller i RC. Det skulle gerne gøre det at vedligeholde og oprette nye personer i Resource Central noget nemmere, da meget af det sker automatisk, når I først er sat op. Og så kan man sige, så øger det også den adgangssikkerhed, der er til systemet, fordi at dem, der ikke længere har behov for at bruge systemet, ikke længere vil have adgang. Godt. Hvad gør man så? Jamen, det Resource Central gør, det er, at når man logger ind, så kigger den ned i den token, man får i login-øje med, og så ser den, har jeg nogle af de her roller på mig som person, de her AD-roller, og har jeg dem i den her token, og så sammenligner jeg dem så med de roller, I sætter op i Resource Central. Så det kan være, at når jeg logger ind, så har jeg en AD-rolle, der hedder Approver, og den skal så gerne være som rolle i RC, så vil jeg så automatisk blive oprettet. Det, der er vigtigt at vide her, det er, at der skal laves nogle rettelser til den Azure-app, som I har, der styrer jeres single sign-on, for at selve den her rolle ligger i det her sign-in-token.
Og I skal tage stilling til, fordi i Azure, der er der ikke lokationer, som vi kender det, og ikke mulighed for at styre på den måde. Så det, man skal lige tænke over, det er, den rolle, hvad kan den dække af forskellige lokationer hos jer? Hvis I har catering på forskellige lokationer, som ikke må se hinandens, så kan det være nyttigt at splitte en kantinerolle op i 2 forskellige roller, for at kunne tildele den ene lokation til den ene, og den anden lokation til den anden. Når det så er sat op, jamen så går man jo egentlig ind under System Authentication og enabler det. Når man gør det som sysadmin, man skal i første omgang have sat sådan en sysadmin-rolle op i AD'et, så vil den så tjekke den person, der er i gang med at enable den her funktion, har vedkommende sysadmin-rollen, således man ikke låser sig selv ude permanent. Og fejler det tjek, jamen så kan man ikke sætte det op, og så bliver man bedt om at få det bragt i orden. Og det er enabled. Derefter så vil alle de personer, som logger ind i Resource Central, vil blive oprettet med de roller, som de er tildelt. Kvæg vores token her. I kan så styre, hvorvidt at sådan en person, det kan jo være, at kantinen går på orlov i ubestemt tid, og så kan det jo være, at de egentlig ikke ønsker, når den her person kommer tilbage, at den her person skal kunne komme ind i Resource Central igen. Så kan man her sætte et antal dage på, hvor vi så kigger, okay, den her person har nu været inaktiv 180 dage, nu tager vi og sletter den her persons adgang. Så på den måde bliver det også automatisk ryddet op, hvis I ønsker det. I kan også efterlade det blank, så vil personerne blive derinde for evigt. Check. Jeg har samlet lige lidt af det mest relevante vidensdokumentation omkring det, fordi der er lige nogle forskellige ting, man skal have styr på, når man sætter det op. Check. Og Søren, du afbryder bare, hvis der er nogle spørgsmål til det. Men vi håber, at det her det vil hjælpe de, som er sysadmins, til at få en lidt nemmere hverdag med at håndtere alle de her forskellige personer, der skal have adgang til systemet. Kvæg den her nye features, så gav det anledning til også at revurdere nogle af de relaterede features, vi har i systemet i dag, såsom hvordan er det, man tildeler en rolle adgang til de forskellige elementer inde i Resource Central. Det kan man nu se på den enkelte rolle. Her under rollen kan man se, at der er sådan en Access Control knap, og det skulle gerne gøre det nemmere at overskue og opsætte de her forskellige adgangsrettigheder til de forskellige elementer. Det her er en lille smule småt, så I får det lige med lidt mere live. Her er jeg inde på en rolle igen, og så kan I så se på hver af vores forskellige elementer, vi har herover. Kan jeg så på den her rolle sige, hvad skal den her Visitor Approval rolle have adgang til? Jeg har jo så i det her tilfælde valgt at sige, at det er noget med Visitor at gøre. Han kan få lov til at se gæster. Han kan få lov til at editere dem, osv. Det samme kunne være, men det kan også godt ske, at den her bruger også skulle have lov til at kunne ændre på gæstekonfigurationen. Det kan jo være, at det er en receptionist, der kan det hele, og skulle kunne det hele. Så kan man så sætte det op til at kunne lade den her rolle også ændre i jeres gæsteopsætning. Men stort overblik, som erstatter, eller det supplerer, vil jeg sige, den access control, som har ligget på de enkelte tiles tidligere. Så skulle det være noget hurtigere at gå til, og noget hurtigere at få et overblik over. Godt. Yderligere i den her, i og med at der fra
Azure ikke var nogen lokationer, og fordi I vil skulle sætte lokationer op per person i forbindelse med de her roller, jamen så har vi valgt at gøre op med en systemrestriktion, vi har haft i mange år, som folk og vores kunder har ønsket, at vi kommer ud over. Det er netop, at man tidligere per person kun kunne opsætte 3 lokationer for en person. Det her det gælder både, hvis man kører ABAC, og det gælder også, hvis man ikke gør. Så nu er det så muligt at så sige, jamen du har de lokationer og betjener de lokationer, som du måtte have lyst til, ikke længere kun de 3. Godt. Sidst, men ikke mindst, en lille feature, jeg tror Søren næsten har sagt det mest omkring, da han præsenterede, det er, at man inde på gæster nu kan lave den her safe configuration. Den kan man lave per person, således at man kan have 5, der arbejder i receptionen, og de kan have hver deres behov, afhængig af, hvor den her reception nu måtte ligge, hvis den ligger på forskellige lokationer. Så her for den version vil safe configuration være per person, ikke på systemniveau. Godt. Det var high-level features omkring vores 4.3 RTM-version. Der er yderligere features, bugrettelser, men det her var dem, vi tænkte kunne være mest interessant at præsentere. Så hvis der ikke er flere spørgsmål hertil, så vil jeg hoppe over til roadmap. Der er ikke kommet nogen spørgsmål endnu i hvert fald. Godt. Resource Central roadmap har det lidt ind i 2 ting. Vi har en 2023, hvad laver vi egentlig af nye features til resten af året. Release-wise så kigger vi hen på midt december. Vi snakker en lang række features. Igen her har jeg ikke det komplette billede med. Men vi er i gang med at lave en ny Outlook add-in, som indeholder forskellige features, som vores nuværende Outlook add-in ikke har. Vi snakker jo om, at vi har en Com add-in, som er et lidt større skærmbillede, og vi har en Outlook add-in, som er et lidt mindre skærmbillede. Og dem ønsker vi fremadrettet at bringe mere op på samme niveau. Jeg kommer lidt ind på, hvorfor længere frem. Lad mig lige se, inden jeg hopper videre, nogle af dem jeg ikke lige har en præsentation på, men den her kunne være interessant items. Vi ønsker at tage, eller vi er i gang med at lave den her bulk update funktion, som vi har på ressourcer, således at man kan bulk update vores varer, og på den måde spare noget tid i konfigurationen. Det kunne også være for dem, der bruger Booking Manager, der vil komme en mulighed for at se, hvilke nogle reservationer har egentlig en ordre, når jeg er i gang med at flytte et møde. Det kan jo være, at man er mindre villig til at flytte et møde med, hvor der er en ordre, fordi så skal man også ned til kantinen og fortælle dem, at nu skal de levere et andet sted. Men her vil det så være muligt at se de her reservationer og filtrere på de reservationer, der har en ordre på sig. Men for at hoppe tilbage til vores Outlook add-in, hvorfor er vi egentlig i gang med at redesigne dens Outlook, eller dens layout, og hvorfor er vi i gang med at putte nogle flere features ind i den? Jamen, som nogle af jer måske allerede ved, så er Microsoft i gang med at lave en ny version af Outlook, som de kalder New Outlook. New Outlook bliver en applikation, som bygger på deres Outlook on the Web, som kun er en version, der kan rulles ud på forskellige platforme, om det så er på Mac, eller om det er på desktop på Windows, eller det er OVA, så har de en applikation, et user interface til at styre dem alle sammen. Det de siger, det er, at den er de i gang med at bygge, den ligger lige nu i en preview beta-kanal, og deres generelle udmeldinger, når de kommer med sådan nogle disruptive changes, som de selv kalder dem, så kommer det til at tage nogle år, før det er endelig implementeret, og det er den endelige løsning, at man vil have.
bare for dem, der ved det, vi snakker kun Microsoft 365 løsninger her. Men de er i gang med at lave den. Datoen er stadigvæk ukendt på, hvornår den endelige release er, og hvornår at det så er den, der er den endegyldige. Men det kommer de jo nok med på et tidspunkt. Vi er i hvert fald ved at forberede os, og hvorfor er vi ved at forberede os på det her? En af grundene, det er, at der er en lidt udfordring med den her nye Outlook. Det er for eksempel, at Command-ins ikke længere vil være tilgængelig. Og der har vi jo så noget, hvad kan man sige, et feature gap mellem de to resource finders, som vi er i gang med at rette op på, så de kommer op på niveau. Nogle af tingene har jo ikke været muligt før, men Microsoft har tilføjet mere funktionalitet ind i Outlook-app'et, så nu har vi så mulighed for at lave ordreformen, når I er i gang med at lave mødet i første omgang. Altså når I har den her skabelon til mødet, lidt ligesom I gør i Command-in, så starter man mødet, man putter sin attendees på, og man kan lave ordren. Den del vil så også være inde i Outlook Command-in, eller Outlook add-in fremadrettet. Shared Calendars bliver også tilføjet. Book i en andens kalender. Brug Assisting Organizer sammen med det. Og yderligere, også vigtigt, virtuelle ressourcer. Vores konstruktion af virtuelle ressourcer hænger meget sammen med, hvordan vi laver ordre. Så det med, at man kan gøre det på draftmøder nu, det er det, der så muliggør, at vi kan smide virtuelle ressourcer ind i Outlook add-in. Så det ser vi meget frem til. Og fordi vi smider virtuelle ressourcer ind i Outlook add-in nu, jamen så gør vi også lige det, at vi tager og gør dem tilgængelige på lokationsoversigten, og vi smider det gerne ind, forhåbentlig også i år, ind i vores DS-applikation, så I kan se det på jeres Workspace-app også. Yes, jeg kommer lidt til at vise jer, hvordan den ser ud lige om lidt, men det vil sige, at vores mål er jo sådan set at tage vores eksisterende Outlook add-in, og på et eller andet tidspunkt, så vil den her nye version, den vil overtage. Men i en periode, der har vi den gamle og den nye, kan man sige, således at I har tid til at flytte over til det nye, fordi, som I kan se her, så ser den en lille smule anderledes ud. Det kan basalt set det samme og noget mere, men det kan være, at I lige har behov for at, hvis I for eksempel siger, at nu skifter vi fra Command-in, så kan det være, at I lige skal bruge lidt tid på at implementere den i organisationen overfor jeres brugere og sige, okay, nu ser den sådan her ud, den kan det samme, I skal bare lige kigge lidt anderledes på det. Men det, den gør, det er, at man har en hjem-knap, som vil... Man kan sige, at det her det er et nyt møde, så der den vil starte op, det er, som nogen kender det i dag, jeg vil gerne finde mine ressourcer. Og så har man en ressourceliste, hvor man kan filtrere. Man kan filtrere på for eksempel rumtypen eller ressourcetypen, og så får man listen. Man kan også vælge, og det er noget af det feedback, vi har fået fra kunder gennem tid, at kigge på lokationsoversigten. Og det feedback, vi har fået, det er, at den har været lidt for skjult. Så vi har bragt den mere frem, så den er nemmere at gå til og mere synlig for brugeren. Men jeg vælger mine ressourcer, så kan I se herop, jeg undskylder, det er måske en lille smule småt, men så kan I se herop, at der også kommer den her new order knap, som først er på eksisterende møder i dag. Man kan gå herover, eller faktisk herover, der kan man tilføje sine attendees, sine deltagere og se deres ledighed. Så de bliver opdateret afhængig af dem, man putter på i Outlook-aftalen. Man kan også, for dem, der ønsker det, så tilføjer vi en find min kollega-funktion. Det kan være, at jeg ønsker at sidde ved et hotdesk eller et bord ved siden af Paul, men hvor sidder Paul den tirsdag, så kan jeg gå ind og finde ham og se, hvor han har placeret sig rent bookningsmæssigt, så at vi kan have vores samarbejde den dag. Det er noget, der kan slås til og fra, afhængig af, om det er noget, man ønsker at benytte sig af. Herover har vi så måske mangler bedre ord, en hjem-knap. Den giver jer et overblik over de valgte ressourcer.
hvem der deltager på mødet. Det kan være, når I åbner et eksisterende møde, så er det det, I bliver præsenteret først. Hvad er det for nogle ressourcer? Har jeg en ordre på den? Hvem er det, der deltager? Og så videre. Det kan være, at man ønsker at flytte sit møde en halv time, fordi Paul kunne ikke komme alligevel. Så kan man så se, den ressource, jeg har, er den ledig om en halv time. Paul, Gitte, Bente, er de også ledige om en halv time. Og så kan man så nemmere flytte. Så reelt set et nyt brugergrænseflade, nogle få ekstra features, men meget af det funktionalitet, man kender fra den eksisterende Outlook-admin og også fra den eksisterende Com-admin. Nogle af fremtidstankerne kunne være, i så fald der er nogen, der ønsker det, man kunne også godt tage et ekstra view, der siger, jamen giv mig et stort ressourceoverblik, ligesom det vi kender fra Com-admin. Det er noget af det, vi går og tænker lidt over, om det er noget, vi skal implementere, for vi ved, der er mange, der er rigtig glade for det lidt større overblik af ressourcerne. Godt. Nogle spørgsmål til vores nye Outlook-admin, som skal understøtte New Outlook? Der er ikke kommet nogen endnu. Godt. Jeg skal lige op tilbage. Jeg tror, jeg fik alt det væsentlige med. Ja. Godt. 2024. Vi sidder pt. Og skal have styr på, hvad er de næste ting, som udvikleren skal til at kaste over. Fordi der går en måneds tid, så begynder vi at have åbne udviklerteamer til at kunne begynde at bygge nogle af de nye features, mens vi gør nogle af de gamle features færdige også. Der er selvfølgelig en lang række features, som jeg ikke har med her, fordi listen er langt, at vi får rigtig mange gode bud ind, og vi har rigtig mange ting, vi vil. Man kan ikke nå det hele her, så jeg har bare lige taget nogle af de væsentligste features, der rører sig hos vores kunder, men også hos os, hvad er det, vi ser, vi gerne vil forsøge at understøtte fremadrettet. En af dem skal jeg lige se. Ja, jeg starter lige med den her. I vores Outlook add-in, for dem, der kender det, så hænger mine møder på e-mails. Man kan sige, at den er måske en lille smule svær at komme til, især hvis man bruger Outlook on the web. I desktop-versionen, der kan man se et ikon, når man først står på et mail-objekt, men det kan man så ikke på tilsvarende vis i Outlook on the web, der er det et lille ikon ind i mailen. Det er noget teknisk på den måde, Microsoft har valgt at implementere deres Outlook add-in, som vi har måtte udvikle under den betingelse. Men med nyere versioner af Outlook, så har Microsoft gået med ind og givet os de her muligheder for at attache apps i Outlook. I kan se hernede, der er et lille ikon af en af mine apps på kontoret. Der vil jeg egentlig gerne tage, at vi tager My Meetings, og så propper vi den ind som en Outlook-app. Fungerer lidt ligesom en Outlook-add-in med sådan en manifest, man publicerer, så man så kan vælge, hvem den skal gå ud til, hvordan skal den være pinnet, eller skal den ikke være pinnet. Og så på den her måde få en lidt mere intuitiv og nemt tilgængelig adgang til My Meetings. Hvilket forhåbentlig også skulle gøre det noget nemmere at rulle ud for kunderne. Check. Så en anden ting, som vi har hørt igennem en del år, og mere især givet corona, så er der kommet et større omkostningsfokus. Hvordan er det, vi udnytter vores ressourcer? Kan vi leje vores lokaler ud til andre virksomheder? Fordi nu har vi ikke længere brug for Hørlev lokationen. Men vi har den stadigvæk, kan vi så leje den ud til et andet firma. Så noget af det, vi vil kigge ind i starten af det nye år, det er, hvordan kan vi tillade, hvordan kan vi understøtte, at en virksomhed eller en af vores kunder kan udbyde en bookingsløsning til andre virksomheder.
Det kan være, at man har en ren lokation, hvor at den virksomhed så booker kun de ressourcer, der ligger på den lokation, men det kan også være, at man deler en lokation, hvor at alle mere eller mindre skal have adgang til de samme ressourcer. Men vi snakker så 2 Outlook-domænes, ikke noget federeret, men 2 vidt forskellige virksomheder, som så bare i det daglige arbejder i nærheden af hinanden, hvor at den ene virksomhed så har ejerskabet over alle de ressourcer. Det er noget af det, vi har hørt fra forskellige steder, vi rigtig gerne kunne tænke os at understøtte. Understøtte på den måde, at det er en oplevet samme bookingsløsning, som I kender den i dag. Det er også det, I vil kunne tilbyde til sådan et ekstern firma. Og ja, netop altså at gøre det muligt for andre Outlook-domænes at booke jeres ressourcer og også lave bestillinger. Så reelt set en fuld bookingsløsning, som I kender den i dag, er det, vi forsøger at sigte efter. Og det vil jo så selvfølgelig også være en løsning, hvor vi ikke går på kompromis med sikkerheden. Der skal være den samme niveau af for eksempel single sign-on, de brugere, som skal booke, man skal kende dem, de skal booke under de samme permissions, eller de permissions eller adgangsrettigheder, som I ønsker, osv. Så det er nogle af de ting, vi ser ind i det nye år, og har tegnet nogle af de første skitser til at se. Så jeg tror egentlig på, at vi har en idé, som også teknisk er muligt at implementere. Det kan være, der ligger noget i detaljerne, men det må vi så se på. Godt. Hvis ingen spørgsmål, så springer vi lige lidt tilbage. For lige at hurtigt at sige, generelt, når man flytter ordre i Booking Manageren, eller når en bruger vil flytte fra et rum til et andet rum, så er vores system en lille smule restriktiv i forhold til de krav, der skal være, for at man kan flytte noget. Det vil vi gerne arbejde med at få gjort bedre i 24. Og samtidig også, når vi snakker om Booking Manageren, gør det muligt at oprette møder og forhåbentlig også lave bestillinger som Booking Manager. Enten lave et møde i en ressource direkte, eller lave et møde på vegne af en bruger i den organisation. Forskellige kunder har ønsket det, så det håber vi at kunne nå til det punkt i løbet af det første halvår af 2024. Der er selvfølgelig også på roadmappet en masse ændringer, fejlrettelser, mindre features, små ting, som vi putter ind til lige at følge ledig tid hos udviklerne, når de ikke sidder på noget af det større. Men de er lidt mere fleksible, så dem har vi så valgt ikke at tage med i dag, fordi de måske heller ikke ligger helt faste. Yes. I er selvfølgelig også altid velkommen til at sende vores feature requests, fordi det er jo vores eneste, eller en af vores måder at vide, hvad der egentlig er, der rører sig hos jer, og hvad det er, I går og mangler i hverdagen. Godt. Det var sådan set alt fra mig. Jeg ved ikke, om der er kommet nogle spørgsmål til roadmap, til features, som er leveret, eller andet, som I skal have, inden vi runder af, sådan. Det er der ikke, nej. Godt. Jamen, så er der vel ikke andet for end at sige tak for i dag, og tak fordi I tog jer tid til at lytte til os, og se, hvad vi havde til jer. Jeg håber, I kan bruge featuresne, og kan komme op på 4.3, så I kan få dem udnyttet. Rigtig god dag til alle sammen, og vi ses næste gang. Tak for det.